pæl. Hvad så sammen? Velkommen til den her video. I dag der er vi taget ned til en springhal, og vi har fået tre forskellige drenge med. Vi har Mads, Christoffer og Laurits. I dag der skal vi lave noget gamerflip. Jeg har lavet adskillige af de her videoer, men jeg har ikke lavet det med den her twist her, som er synkron! Vi må højst vælge det samme trick én gang. Og så det er mig, Laurits, vi hold og de hold. Og vi er team lave, og de er team høje. Vi skal lave et trick, som begge to kan, fordi ellers så får I jo bogstav. Ja, det ene er ikke kan. Eller jeg begge to. Så lad os egentlig bare gå i gang med den her gamerflip. Vores hold laver en normal tok-salto. Den er godkendt. Så er det os, der skal vælge. Vores hold vælger en back på trampolin, helt normalt. Vi kører en Barani. Ja, det... Vi kører en helt normal sideflip, bare ud i graven. Vi skal bare lave en normal sideflip, er klar? Det er godkendt. Skal vi køre double side? Ja, ikke andet. Double side, kan I det? Det tror jeg ikke, kan. Kan vi vide, om I kan køre double side? Det kan jeg godt se. Kan være, det bliver bukser der. Det var double. Det var double. Jeg tror mig og Laurits, vi får et bukser. Ja, det kan vi ikke, men vi prøver. Halvanden, halvanden. Nu fik vi jo det første F, så vi bliver nødt til at udfordre dem lidt mere, så vi kører en målbar. Hvis du ikke kan, så er det et F. Ej, nej. Hvad siger vi der, drenge? Det er ikke Malvær, fordi han lander sådan der. Der var skrue i, så nu har vi F og F. Du har gjort det. Ja, lang tid siden. Det tror jeg godt, jeg kan, men jeg er bare nøjt på at lave den lige nu. Halvanden laver. Det er ryg, det er jo salt og så ned. Laurits og jeg, vi tager en bagende salto helt skrue i graven. Og... Godkendt. Helt. Er du okay? Jeg kom sådan landet sådan her. Sådan. Vi kører en hel skrue. Godkendt. Er det flot? Mig og Laurits, vi kører en halvanden skrue. Okay, halvanden. Ej. Det var halvanden jo. Vi kører dobbelt skrue. Skal jeg virkelig have rotation ind nu? Hey. Det var... Laurits han går kun rundt i halvanden, så vi har FL, vores hold. Det vil sige, de andre fører. Vores hold, de kører dobbelt forlæns til land. Vi må ikke lande på andre steder end ben. Er klar? 1, 2, og... Ja! Nej! Ja! Hvad laver du, Laurits? Vi har FL i. Det vil sige, vi kan faktisk dræbe jer nu, faktisk. Jeg er fandme ikke vant til at køre sådan nogle tricks her. Vi er lidt i problemer, fordi de er foran os. Ja. De kan ikke lande dobbelt, det tror jeg ikke på. Oh. Det er FL. Jeg har ikke højt nok. Vi skal lande en, lande på ryggen, og så lande i en front. Man skal ikke lande den, jo. Nej. Se, om vi kan det. Må vi se. Så er I tabt. Jeg får den. Jeg er ud til dig. Nej. Ja. Jeg kan ikke lave det trin. FLIP. Hvem startede? Det var jeg. Det var også startet. Så vi har en tur. Ja. Laurits og jeg, vi har tabt. Det lave team tabte. Desværre. Vi kan pynte på resultatet, fordi det var de andre, der startede. Så vi har en tur mere. Og mig og Laurits, vi vælger en dobbelt forhold til hofte. Man behøver ikke lande. 1, 2, 3, og... Vi skal forsøge på den næste bogstav. Vi kan få jer ud i FLI. Så det er ikke så stort, vi har tabt. Jeg har altså ikke lavet det før. Så prøver jeg bare det bedste, jeg kan. Det er sejrsflippet. Ja! Ja! Jeg gjorde det! Dobbelt, du har aldrig lavet før, Mads! Daily backflip 31. Det var vores Gamer Flip synkron. Mig og Laurits, vi tabte desværre til Mads og Christoffer. Så tillykke til dem. Det var tæt kamp. Det kan være, vi skal lave noget mere af det. Hvis I godt kan lide den her video, så glem ikke at smide et like på den. Hvis I gerne vil op på skærmen, ligesom den her kommentar lige her, så skal I bare abonnere og trykke på klokken, og så er der mulighed for det. Ellers så tager jeg bare herfra. Så tusind tak for at se med. Vi ses en anden gang i YouTube. Hej hej.